Hvor meget af det her er din egen skyld? Jamen, alt er jo min skyld, altså fordi jeg er formand for Venstre og har jo som sådan det øverste ansvar for alle de dispositioner, der er truffet i Venstre. Så når der er købt tøj til mig i en situation tilbage i på det tidspunkt, hvor jeg bliver formand, og for at sige det helt åbent, at partiet har haft udlæg, fordi min privatøkonomi, og det kan man så mene om, hvad man vil, men den havde ingen robusthed til bare lige at kunne lave det, der skulle til, så er det selvfølgelig mit ansvar, ligesom det har været mit ansvar at få betalt alt det til Venstre, som relaterer sig til mit private forbrug. Undskyld, det skal lige forstå rigtigt. Det vil sige, at din økonomi, den var ikke til, at du kunne selv købe de her jakkesæt? Der var et ønske, men altså, det er jo bare en detalje det hele, og jeg tror, sagen er videre end det nu. Jamen, det er vel lidt væsentligt, fordi du har jo sagt, at det her det var noget, Venstre ønskede at gøre, og du sådan, jeg tror, du sagde, det gled ind i dit klædeskab. Men nu siger du altså, at du havde ikke selv råd til at købe de her jakkesæt, og derfor købte partiet det til dig. Nej, jeg siger bare helt stilfærdigt, at der var et ønske, og det har jeg jo lagt øre til, og derfor er det også mit ansvar, at det er blevet indfriet om at lave en markant oprustning af min garderobe, også ud over et niveau, som jeg lige spontant havde mulighed for at løfte selv. Hvis du ikke havde råd til det, hvorfor skulle du ikke selv ville have købt og havde råd til det, hvorfor var det så partiets opgave? Det er meget nemmere, hvis jeg lige fik lov at gøre sætningen færdig, for jeg tror egentlig, at den rummer alt, hvad jeg vil sige i den sammenhæng. Der var et ønske om at lave et markant løft af mig, og det er jo et ønske, jeg har lagt øre til, og det er jo et ønske, jeg har accepteret, og derfor er det jo ubetinget mit ansvar. Og så siger jeg helt stilfærdigt, at det rakte min øjeblikkelige situation ikke til at lave i et spring et skift fra at være kendt for manden med huller i jakkesættet til at have, var det ikke 10 statsmandshabitter Ekstrabladet skrev om. Og det er derfor, der er disponeret på den måde, hvor Venstre altså i første række har stået i en udgift her, men hvor det også er vigtigt for mig at sige, at det har været forudsat, at det, der blev mit, og det har jeg betalt for.